er nummer 1. Man kan lige lytte ud af diktatormætte. Kan integrere, holder min fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har et bøssepoliti. Ruller min fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker mine ord, vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har noget vest. Bøsserne kan intet gøre, for vi freester bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Mine fætter, de har travlt. Vi har et bøssepoliti. Ruller min fætter, et bøssepoliti. De er Luderlandets største rockergruppering, og de tror, de er nummer 1. Vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har noget vest. Bøsserne kan intet gøre, for vi freester bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Mine fætter, de har travlt. Vi har et bøssepoliti. Do you want to play this mission? Your task today is to eliminate a man. He is arriving through his private helicopter. He is in very tight security. You have to kill him in a limited time. It is your advance payment for this task. Find the target in green dress and eliminate it. Vi freester bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Mine fætter, de har travlt. Vi har et bøssepoliti. Ruller min fætter, et bøssepoliti. Det er Luderlandets største rockergruppering, og de tror, de er nummer 1. Men den lille lyde ud af diktatormætte. Kan integrere, ruller min fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Vi har et bøssepoliti. Det er Luderlandets største rockergruppering, og de tror, de er nummer 1. Men den lille lyde ud af diktatormætte. Ruller min fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har et bøssepoliti. Ruller min fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker mine ord, vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har noget vest. Bøsserne kan intet gøre, for vi freester bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Mine fætter, de har travlt. Vi har et bøssepoliti. Ruller min fætter, et bøssepoliti. Det er Luderlandets største rockergruppering, og de tror, de er nummer 1. Men den lille lyde ud af diktatormætte. Kan integrere, ruller min fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har et bøssepoliti. Ruller min fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker mine ord, vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har noget vest. Bøsserne kan intet gøre.
politi Ruller min fætter, det bøsse politi Det er Luderlandets største rockergrupperim Og de tror, de er nummer 1 Man kan lige lyde ud af diktatormætte Kan integrere Ruller min fætter, ruller min fætter De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage Så folder de dig, og du ved det Vi har et bøsse politi, bøsse politi Ruller min fætter, det bøsse politi Fætter mærker min ord, vi knæpper den nu Vi har bæller højt, vi har nogle vest Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst De latterlige danske svin har ikke forstået Min fætter, vi har taget Vi har et bøsse politi Et bøsse politi Det er Luderlandets største rockergrupperim Og de tror, de er nummer 1 Man kan lige lyde ud af diktatormætte Kan integrere Ruller min fætter, ruller min fætter De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage Så boller de dig, og du ved det Vi har et bøsse politi, ruller min fætter Et bøsse politi, fætter mærker mine ord Vi knæpper den nu Vi har bæller højt, vi har nogle vest Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst De latterlige danske svin har ikke forstået Min fætter, de har taget over Vi har et bøsse politi Ruller min fætter, et bøsse politi Det er Luderlandets største rockergrupperim Og de tror, de er nummer 1 Man kan lige lyde ud af diktatormætte Kan integrere Ruller min fætter, De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage Så boller de dig, og du ved Politi, fætter mærker mine ord